Hej alle sammen. Det var lige den anden vej, jeg skulle have haft den. Alle sammen. Jeg prøver lige at lave en video til jer. I kan se den på YouTube. Også. De sidste par dage har jeg haft lidt travlt på grund af, eksamen. Jeg har jo valgt ny uddannelse. Som social- og sundhedsassistent. Som alle ved, så laver jeg jo YouTube for at vise, hvordan jeg håndterer min diagnose og alt det der. Rettere sagt, det jeg har blevet fået forkert diagnose i nogle år. Og så vise, at sådan her håndterer jeg den. Og det er okay, hvis man synes, det er svært. Og jeg synes selv, det er svært nogle gange. Jeg fik her forleden dag ADHD-flip, hvor jeg skulle lave mit, soveværelse om. Jeg er 32, og jeg kan eksempel og have potter og en kæmpe stor bamse. Lige nu har jeg lige haft vasketøj, så det ligger jeg der. For at, have det samme. Jeg har masser af bøger og notater, som jeg skal lige sortere. Så for eksempel om en ernæring. Og der er lige en rodebunke. Der er ADHD-kassen, som er bare kastet ting ned i og ovenpå. Faglige bøger. Så har jeg min stue. Som er meget pænere. Min stue, eller rettere sagt vores stue, jeg er jo gift. Og den er meget pænere. Som for eksempel, lige nu sidder Arjel på, og Playstation og hele muligheden. Notater jeg er i gang med at lave. Herude. Vasketøj, jeg skal til at sætte om. Og det er okay at have det rødt. Jeg vinker lige til min mand. Rødt. Så går vi herhen. Nu går jeg den anden vej rundt, fordi at han snakker i telefon. Så vi er i gang med lige at ordne haven. For eksempel. Jeg håber, I gider at følge med på min rejse med hus og ADHD-hoved. Rettere sagt ADHD, autist og OCD. Primær angst også har jeg. Jeg har panikangst. Så vi ses. Jeg skal til at rydde op. Hvis I går på min TikTok, der hedder Sarah Karl, så finder jeg også nogle andre. Eller Sarah Bo. Jeg har 3. Så vi ses. Hej.